Mick van Buren laver to mål. Ankersen sætter en kasse. Hold da op. Peter Ankersen. Men det er da helt vildt. Altså lad os bare lige hurtigt lukke ned. Forsvarsspil, det er ikke eksisterende i den her periode, men når det er sagt, uanset hvordan du vender og drejer det, så er det jo en top, top detalje, han får lavet og får faret sin landsholdsudtagelse. Altså prøv at se, vi kan ikke klage over, der ikke er AGF'er nok. Der bliver lige chippet ind til ham, tager den med brystet og tæt på at være på baglinjen, så flugter han over i modsatte hjørne. Altså det her får sig ikke bedre. Jeg glæder mig til at se det mål i den her sæson, der er bedre end det her. Det er fantastisk. Det må saftsuse være godt for det her. Ekstraordinært. Der kommer indlægget. Lodberg, der er den væk og god afslutning! Det er den sygeste scoring, jeg længe har set. Hvor er det da et vidunderligt flugter, han tager sagen i egen hånd, Kasper Nielsen, der sikke et brag, når man endelig skal lave sit første mål. Hvorfor ikke gøre det på den her vis? Hold da op i drøen. Ja, det er sparketeknik. Højeste karate, det er det altså gjort. To gange i opgøret, Esbjerg. Det er jo også overskriften på den her fodboldkamp. Hvor har de været giftige på deres langskud?